I dag skal vi hverken se på et nyt spil eller en ny film, men derimod på en ny bærbar gamingcomputer. Og det første, man selvfølgelig siger, er, man kan ikke spille ordentligt på en bærbar computer. Vi er mange, der har prøvet det. Vi har syntes, det skal kunne lade sig gøre. Det skal kunne lade sig gøre, men det viser sig i sidste ende, at det dur ikke. Dur det nu, og hvad er det her? Ja, altså den her, det er en Razer Blade, og den er lige kommet ud af Danmark. Problemet er, at den har altså været ude i lidt over et år alle andre steder. Det vil sige, at den hardware, der sidder i, har også været ude i et år alle andre steder, og der er kommet masser af nyt siden. Så for nu at være med på noderne, så anmelder vi en helt ny gammel. En helt ny i Norden bærbar gaming laptop. Og hvad så? Den sælger sig selv på at have en 3K-skærm. Den sælger sig selv på at have et gaming keyboard, som man kan se, der også er lys i. Men det ser også godt ud. Og så sætter den selv på at have, ligesom have sådan en Mac-agtig Mac-laptop, ikke? En Macintosh. Ja, altså man kunne tro, man var en fantastisk tjekket forretningsmand, og i virkeligheden... Og i virkeligheden så være en super gamer. Men altså for at gå ned i det, den har en 970 grafikkort, Mobile Edition, som er hurtigt. Det her, det er en 3K-skærm. Altså, det passer slet ikke sammen. Jeg sidder med grafikkort op i computer, som dårligt nok kan drive en 3K-skærm. Og hvad har du så prøvet at spille på det, så hvordan fungerer det så? Jamen nu har jeg sat Black Ops 3. Black Ops 3 på, og det altså bare herude, hvor man ser en enkelt figur, kan vi se heroppe i hjørnet, der kører den 30 frames i sekundet, hvor den burde køre 60, vil jeg sige. Man kan få den her i en Full HD-version. Og det vil være meget bedre, fordi det er en opløsning, som grafikkortet ligesom kan håndtere. Men den opfylder jo en drøm. Altså, det er jo super fedt at have kunnet tage afsted med toget, være på rejse og have de rigtig flotte spil på sin sådan en lille kom. Det ville være super lækkert, hvis det kunne lade sig gøre. Men er virkeligheden ikke, at det simpelthen ikke rigtig kan lade sig gøre? Ikke med den teknologi, der er i den her i hvert fald. Fordi altså, hvis du så endelig gerne vil sidde og spille noget Black Ops 3 eller whatever, så har du også noget, der ligner en halv time til 35 minutters batterilevetid. Det er jo heller ikke møjt. Altså. Og nu er jeg ikke gået ind i spillet her nu, men den her, når den står på en flad overflade som den her, og man begynder at spille nogle spil, ja, så er du nødt til at have høretelefoner på, fordi den larmer som en jetmotor. Altså, det kører. Noget andet er, at et af de konstante problemer med laptop gaming computer, det er jo, at de bliver så enormt varme. Er den bare sådan kold og lækker hele tiden? Nej, den bliver ekstremt varm. Jeg vil sige, at de har gjort det meget godt ovenpå, at du kan ikke mærke varmen sådan rigtig ovenpå, men du kan ikke have den siddende på skødet. Men den smelter gennem bordet? Det er fuldstændig. Altså, du kan ikke have den siddende på skødet, så får du ondt i loven i hvert fald. Prøv at høre, den koster 22.500. Havde den kommet ud for et år siden i Danmark, så havde jeg sagt, den er pengene værd. Det kan vi sagtens. Men fordi, at du både kan få en Nvidia GTX 980, altså desktop-versionen, kan du få ned i en bærbar i dag. Så 22.000 mange penge for noget, som reelt set er forældet allerede. Well, we're not quite there. Ikke endnu. Nej.